Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Minecraft, episode 48. Og før vi lige kommer i gang, så, hvad hedder det, så vil jeg gerne lige annoncere lidt, at, hvad fanden der, at hvad hedder det, jeg livestreamer i aften. Jeg har booket det hele op og sådan noget, så, så ja. Jeg livestreamer i aften, ja. Jeg skal nok uploade en video, når det er. Det var det. Okay. Jeg kunne ikke komme på Minecraft. Jeg ved ikke hvorfor. Havde I andre de samme problemer her til morgen? Ej, jeg har lige lagt mærke til, at der er en glitch. Og så Steves hoved. Der er ligesom sådan en blå streg. Nå. Men jeg kunne ikke komme på Minecraft.net. Så jeg spiller offline mode lige nu. Og til den her episode, der har jeg gjort lidt lidt research. Jeg har undersøgt lidt på, hvor fanden er de henne? Der var det jo. Jeg har undersøgt lidt på hvordan vi kunne lave den der CD farm. Og har vi ikke nogen pressure plates? No sir. Okay, så laver vi bare nogle. 1, 2, jeg ved ikke hvor mange vi skal bruge, så. Okay, og så tager vi noget koble for en sikkerheds skyld. 3 af koble, så kan det ikke gå helt galt. Godt så. Der var lige en kylling. Og det passer vel lige med, at vi kan nå at få det lavet til det bliver nat. Der var fuck, så skal vi skynde os, mand. Fordi jeg er ikke helt styr på det. Okay. Og til alle jer, som der undrer jer. Den der kanal, som der hedder Just Got Respawn, den bliver min engelske kanal. Nu skal jeg lige se. Altså, pressure plate. Sådan der. Så når det går, kan det passe? Jeg tror det er bedre, at vi gør det med fence. Nu skal jeg lave en mere. Hvis vi så har... Lord. Nej, lad nu være. Sådan der. Hvis vi har sådan her... Det er også forkert. Jeg tænkte lige, hvorfor virker den ene side? Prøv at se. Det er fordi, at så skal vi bare have et stykke redstone derinde. Det er ikke så svært. Kunne jeg sagt mig selv, hvis vi skulle have redstone. Jeg er lidt dum nogle gange. Rødsten. Så tager vi lige noget andet lort med. Bare for en sikkerheds skyld. Ej, hvor er jeg glad for, at vi har fået fikset læggen over i den anden side der. Det er mega dejligt. Og hvis jeg lyder lidt underlig eller lidt træt eller sådan noget, så er det nok blandt andet fordi, at jeg lige står op. Fordi at jeg skulle filme... Perfekt. Jeg skulle filme den her video. Før, hvad skal man sige, fordi er de dumme, hvis nu jeg gør sådan her, whoopty, og så de går ind der, jeg tror bare vi laver sådan her,
Sådan der. Okay, vi laver bare fins lort ved resten næsten. Selvom vi sikkert har noget nede i kahytten der. Prøv at se. Så har vi sådan en der, så får vi et skelet ind den, så bygger vi en ved siden af. Og så burde vi faktisk være good to go. Der er sikkert en mega meget mere nemmere måde. No! Træ. Spiller vi overhovedet på hard? Ja. Og der har vi en creeper. Og et... en nedgang. Achievement. Getting wood. For det har vi jo ikke fået før. Sådan her. Bum. Se, det virker. Åh, jeg kan ikke komme ud. Nu lige se, hvis man bare går. Perfekt. I'm the ultimate killer. Killing machine. Okay. Zombie, der kan vi sgu ikke bruge til noget. Vi skal bare teste, hvor det virker. Hvor har vi... Kom her. Og så en arm over. Kom her. Ej, nu har vi et helt perfekt par i år. Au, helt ærligt. Det er unfair. Au, åh, jeg skal væk. Halliv. Medic. Doktor. Wow. Åh, nu kommer I bare over det hele. Au, hvorfor regenererer jeg ikke? Den creeper der. No. Oh god. Væk. Hvorfor? Hvad laver du herude? Idiot. Fuck. Okay, jeg tror bare, jeg tager armor på igen, ikke? Vi er tilbage, når jeg har fået liv igen. Okay, nu gider jeg altså ikke vente mere. Lidt utålmodig. Hvor er du? Der. Okay. Jeg vil have en CD i natten om zombier. Nej, jeg kan ikke bruge det til en skid. Med. Der har vi skelet. Au! Nej! Ah! No! Run! Forest! Kom. Ja. Nej, da fuck. Det er ikke fair. Det er sgu sværere end jeg troede. Kom nu. Ja! Og creeper, nu laver du ikke bare lort i den. Ja! Fuck, hvad laver jeg? Bliv nu fanget. Nej, nu går den efter skelettet. Sådan der. Ja. Like a boss.
Jo! Og vi fik en CD. En hvid en. Hvad er det for en? Strat. Den har jeg aldrig hørt. Oh, sejt! Tak, skelet. Du er sgu en guttermand. Kom her. Hvor er der en creeper? Nu har jeg fået blod på tanden. Mere vil have mere. Der. Og det er en hvid creeper, så den burde have givet mig en hvid disk. Se, du bliver sikkert lidt sværere. Vi skal først logge det herover, og så kan vi logge det igen. Åh oh, nej, jeg må ikke finde noget nogen steder igen. Kom her. Ja! Haha! Ja! Yippie! Gå ind med sig! Get lost. Idiot. Nej, ikke hoppe. Ja, sådan. Like a bounce. Stiger bare på mig. Faktisk lidt uhyggeligt. Du skal dø nu, ved du godt det? Åh, en rød en. Åh, satan. Chirp. Det her, det er fedt der. Så får vi bare CD'er. Har vi ikke en sidste deltager? Jeg synes, jeg så sådan en grøn en her. Ja, sådan en grøn gul. Vi kan godt lige nå derinde. Oj, vi skal bygge hen over skelettet. Nu gør du mig altså ikke noget, fordi det her, det er... Jeg vil ikke gøre dig noget lige nu. Fat det. Jeg vil bare ikke have, at du brænder. En ting, der ville være mega godt, det var, hvis vi kunne få to creeper derinde. Men det gør det nok lidt sværere, end som så. Fuck! Vi vil have den gule. Nej, den grønne. Nej, den gule. Gå lige væk. Wow! Nej! Jeg synes da, jeg var langt væk. Skelet, vi skal lige have gjort noget ved dig. Så skyder du kun den rigtige vej. Ja, creeper lige her. Sejt. Åh, den bare smadrer alting. Nej! Fuck. Du må ikke også springe. Like a mouse. Au. Skyder mega hårdt jo. Dræb den. Kom nu. Et sidste. Ej. Hvor plat. Hvad fik vi? Kat. Så har vi tre katte. Holy fuck. Hold lige op. Jeg prøver ligesom lige at lappe det lort, din ven har lavet her. Jeg tror ikke, vi kan, men det ville være særligt, hvis vi kunne finde en creeper mere. Lortehuller. Lige være. Yes. Så skal vi ned og høre de nye diske. Kat, den gider vi ikke høre igen. Holy fuck. Ah. Upti. Og tænk lige på det der, det var bare en lille kyllingeunge i går. Er så hurtigt voksne. Hold lige kæft derovre.
Jeg prøver at danse, jeg ved ikke. Okay, næste. Fuck, den er mærkelig. Er der nogen, der hører sådan noget her i virkeligheden? Findes sådan nogle mennesker virkelig? Nej, fedt. Godt. Så siger vi tak fordi I så med sammen. Hey, venlig. Vi mangler en kat. Kat. Nå, det er bare mig, der har failet. Undskyld. Nej, det er omvendt. Vi ses alle sammen. Håber vi ses til livestreamen i aften.